Det er et godt universitet, fordi det for det første uddanner nogle af de bedste kandidater, man kan få. De oppebærer i Danmark de højeste lønninger på arbejdsmarkedet, hvilket jo i sig selv er et kvalitetsstempel. Så er det et universitet, som er motor i den regionale udvikling i Nordjylland. Det var oprindeligt en af universitets opgaver, og det fungerer stadig rigtig godt og spændende. Og så er det jo et universitet for det tredje, der på forskningsområdet har stærke områder i verdensklasse inden for en del områder, hvor vi er meget aktive verden over. Aalborg er jo et forholdsvis nyt universitet. Vi er omkring 35 år gammelt, så vi er måske lidt mere spralske i forhold til andre universiteter, hvilket også gør sig gældende med vores gruppearbejde og Aalborg-modellen med problemorienteret gruppearbejde. Derudover så er Aalborg Universitet det er jo ret stort i forhold til Aalborg. Der bor omkring 120.000 indbyggere i Aalborg, og der 14.000 studerende og 2-3.000 ansatte, så det er jo en ret høj procentdel af Aalborg, som faktisk går på eller arbejder på universitetet. Så vi er et meget stort universitet i forhold til byens størrelse. Vi har rigtig meget gruppearbejde, hvilket gør, at vi socialt er rigtig godt rustet sammen. Man møder mange mennesker, som man normalt ikke vil komme til at snakke med, fordi man bliver sat på kryds og tværs sammen. Derforuden så har vi den her problemorienterede læring, som jeg selv synes er rigtig god, fordi man føler sig selv som en vigtig brik i et større element om at få analyseret og komme med løsninger til en problemstilling. Vi arbejder meget tværfagligt, ligesom de studerende, og det vil sige, at vi er også meget samfundsengagerede, fordi mange af de problemstillinger, vi arbejder med, det er ofte noget, som har samfundsrelevans. Det kan være miljøproblemstillinger, energiproblemstillinger eller sådan ting, som er oppe i tiden. Så der er også mange af os forskere, som egentlig er meget engageret i samfundsdebatten, fordi vi faktisk er lidt ildsjæle. Vi ønsker at påvirke udviklingen inden for vores respektive felter. Uddannelsesformen adskiller sig ved, at vi arbejder meget konsekvent med problemorienteret projektarbejde, hvor vi ikke går så højt op i, om man er inden for den ene eller den anden disciplin, men man prøver at løse aktuelle problemer i erhvervsliv eller offentlige institutioner, sådan som man bruger den nyeste viden, de nyeste teorier til at løse den. Jeg synes, vi er rigtig godt orienteret internationalt. Vi har mange udvekslingsstuderende, og mange af vores forelæsere, de er internationale. Jeg tror, 80% af mine forelæsninger de foregår på engelsk, hvis ikke mere. Jamen, der er en ganske god atmosfære, fordi vi arbejder tit sammen med folk med andre vinkler. Altså, personligt har jeg en stærkstrømsingeniør baggrund, men jeg arbejder sammen med folk, der er filosofer eller økonomer og antropologer. Så vi kan have en meget, meget blandet arbejdssammenhold.